køre. Men der lige kommer kunder. Jeg tror, der er nogen, der kigger. Albert, han har valgt et place, hvor der er mennesker. Hallo, i dag der er jeg simpelthen i køkkenet, fordi at vi skal lave lækkerier. Hold kæft, prøv at kigge lækker køkken, jeg er i. Jo, på mig. På mig. Ja. Stop den. Skal jeg stoppe videoen? Nej, stop. Lækker køkken. Kom nu herover. I dag der skal vi simpelthen lave emoji cupcakes. Som I ved, så har jeg lavet en sang, der hedder Emoji. Det er da klasse. Yes. Den sang har jeg lavet, så i dag der skal vi simpelthen lære, hvordan man laver emoji cupcakes. Opskriften står nede i beskrivelsen, og så går I bare i gang med at lave jeres egen. Jeg har en kameramand på i dag, som der simpelthen, nogle af jer kender ham sikkert. Skriv i kommentaren, hvis I kan gætte, hvem det er. Bare gæt. Nej, du skal ikke filme dig selv. Nå, du skal ikke sige mit navn. Nå, og for at man kan lave nogle rigtig, rigtig gode cupcakes, så skal vi have nogle ingredienser. Vi har en fin skål her. Må vi bruge den? Spørg du mig? Ja, må vi, tror du. Det ved jeg ikke. Vi har fået at vide, at det er rigtig dyr designersko. Først så skal vi bruge flormelis. Så skal vi simpelthen bruge balpulver. Så skal vi have frugtfarve. Rosiner. Og så er der cupcakes. Hvad med sådan mel og... Hey, Morten, vi har glemt noget jo, for helvede da. Nej. Hvad? Hvad er der, Albert? Hvad er der? Vi har glemt posen med mel og alt det der. Hvordan fanden vil du lave cupcakes med det der, så? Skal vi gå tilbage? Ej, skal vi? Er det sådan for weird lige nu? Kom nu for helvede, vi er travlt, mand. Hold kæft, hvor det dumt, vi glemte det, mand. Det er ikke mig. Jeg sagde til dig, at du... Skal jeg også løbe? Albert, han ikke har lejet det der køkken i så lang tid, så vi er nødt til at løbe. Vi skal nok få de cupcakes at se. Vi glemte bare lige alle vores råvarer. Nej. Nej. Vi ses, tak fordi I har ventet på os. Du har en bygge men okay, fedt. Ja, vi har nu, vi har nu. God fornøjelse med cupcakes. Du skal ikke sige mit navn. Nej, men folk har sgu gælde, hvem du er. Nu vi skal vi lave køkkenprogram, så filmer vi i køkkenet! Ja, okay. Du skal passe på den, det er det design, det der er. Mel, sukker og smør. Smør, mel, sukker og alt muligt andet. Sådan Powerpuff-pigerne er blevet født. Så skal der altså laves mad. Og som mange af jer sikkert ved, så er jeg rigtig god i køkken. Født i køkken. Jeg har fået sådan en seddel her, mamma, hvor der står til Albert til muffins, cirka 2 drupper farve. Når man laver emoji muffins, er det vigtigt, at man lige danser til. Hvad danser man til, Morten? Ørgo! Hold kontakt, se hvad vi kunne blive. Selv din veninder synes, at jeg er for vild. At jeg er the shit, jeg er Jeg ved godt, hvad I vil kommentere nu. Prøv, jeg er den bedste til at danse. Godt, vi stopper med nu, fordi nu skal vi lave cupcake muffins. Jeg danser fucking godt. Danser bedre end dig, Morten. Den aller... Er du klar til at filme, eller hvad? Jeg skal lige have den væk. Det allerførste, der skal i muffins, det er simpelthen smør. Vi har smør her. Smør det der, oh my god. Ja, fedt. Der skal lige overlæse. 250 gram. Så er der overhovedet... Er der knive i det her køkken? 250 gram smør. Hvor er det lækkert. Så står der, at der skal mel i. Så skal der mel i modden, som man siger. I modden? Hvad? Mel i modden. Så er der mel i. Sådan en emoji. Emoji cupcakes. Jeg tror altså ikke, der skal så meget mel i, Albert. Ej, for helvede, mand. Der står... Så gætter det op, at man skal røre rundt. Jeg ved ikke, om I har set ham der på Facebook, men han laver den der, hvor han står sådan her med salt. Det gør man lige lidt med melen. Ser det godt ud, mor? Jeg ved ikke lige helt, hvad du skulle gøre, det der. Og det skal altså lige sidst komme lige herover. Vi er jo nødt til at passe på stedet. Vi har lejet det her fine sted af nogle ret rige mennesker. Så er der bare blade med køkkener. Hold kæft. Så skal vi have noget rosinis. Rosinisini. Vi skal bare åbne det. Kan du gøre det? Men det kan jeg ikke. Kom nu. Nå, hvad var den der? Hvad var det, gør det på? Men hvorfor fanden skal du overhovedet rosiner i det der? Nu er jeg nødt til at fortælle en hemmelighed. Kom herover. Nej, væk, væk. Jeg har en hemmelighed, jeg ikke har fortalt nogen. I mine muffins er der rosiner i. Vi skal lave chokolademuffins. Vi har ikke noget chokolade. I gamle dage, tilbage til udtiden, der brugte man rosiner. Det smager bare lort med rosiner. Jamen, det bliver lavet til chokolade, jo. Gør det? Ja. Chokolademuffins. Så skal vi have en lille smule, meget lidt vand i. Jeg snakker om så lidt vand her. Har du set, Morten, har set det? Se hvad? Det er guldvand herinde. For kæft, hvor er det dyrt, det har vi lagt, så vi skal lige passe på. Kom. Der er det ikke blevet, men jeg kan bruge mælk. Smøren går simpelthen ind i vandet og laver det til mælk. Kan I mærke, at der skal lidt mere mel i?
Så mangler vi simpelthen kun én ingrediens. Hvad tror du, det er? Det der. Bagpulver. Prøv det duft, kom. Kom duft. Ja, det lugter af bagpulver jo. Morten. Hva? Kan du se, hvilken bog jeg har fundet? Dansk design nu. Kæft. Hvorfor sidder du og læser den der bog lige til? Der er en grund til, at vi laver muffins. Vi vil sgu da blive store designere. Vil du ikke designe sko? Jesus! Altså... Det er det, vi to skal, og vi skal leve af. Skal vi ikke bare lave den der muffins færdig, eller hvad? Jeg ved ikke. Men den her tror jeg lige, vi gemmer. Har du en taske? Har du en taske? Jeg har en taske. Som du kan se nu, Morten, så er det stået og æltet lidt. Det er stået og hvad? Æltet? Ja. Vi står og hygger. Vi står lige og hygger. Det er så aldrig til klage, det her. Men det var tak, fordi vi kunne låne stedet, og vi er glade for det. Velkommen. Så er der kage. Ind i ovnen. Så skal de simpelthen bare stå og stege i 30 minutter. Eller bare bage. Så kan vi stå og gøre klar med noget andet imens. Vi skal lave emoji muffins, og nu tænker jeg, hvordan bliver det emoji muffins? Alt ligger simpelthen i glasuren. Glasur. Vi skal bruge en ny skål. Morten, ved du, hvordan man laver glasur? Jo, vand og det der... Kom og læs. Læs? Nej. Mål og vægt. 1 dl flormelis, 67 nok. Så er der flormelis. Hvor meget skal der i, Morten? Ved jeg ikke. Men jeg tænker. Så er det jo bare flormelis med vand, så er der glasur. Hvad laver du? Virker den ikke? Nej. Okay, man. Har du set, hvad de har herovre? De har fandme en god viske, de her. Tag lidt i. Albert, jeg tror ikke bare, du kan tage det der. Åh, det er børnetv, det her, Albert. Du skal advare mig, når de kommer, okay? Jamen, altså, jeg skal også se dem. Det var lige før, vi blev taget. Det ligner bare sådan en sump. Jeg tror kun, der er lige sådan en lille dråbe af vand i, måske. Jeg tror, den er der nu, Morten. Det var fandme også på tide. Må jeg lige se. Stadig meget sumpet. Hvor langt er vi tilbage? Kylling i kokos og kaja. Hvilken farve er emojis, Morten? Så skal du svare. Gule. Hvad var det, min mor sagde på den blå sæd? Cirka 2 dråber farve. 2 dråber. 1, 2. Kom. Så er der altså emoji-glasur. I kan bare... Bare send mig en emoji! Eller ved jeg bare... Om bare at slukke den. Ja, tror jeg. Hvorfor skal jeg slukke? Før skal vi ikke sige, at... Kommer så lige kort af det. Det her åbner... Ja. Slukker den lige, Hvad du laver? Nu er vores glasur simpelthen færdig, så jeg hørte sgu da også lige, at ovnen den tikkede, så jeg tror, det er færdigt. Jeg håber altså, det er blevet gode. Lækre muffins. De ser godt nok gode ud. Kæft, de er blevet gode, mand. Vi har sgu fået lavet cupcakes, og det er det, jeg siger, Morten. Rosiner laver det simpelthen til chokolade. Nå. Nej. Ah, nej. Lad være. Har du røvet over det hele, Morten? Morten. Ej, Morten. Morten. Hold kæft, de gode, mand. Du smager. Men var det ikke den, der slikkede på? Kom nu. Albert, der må jeg sige, at du har virkelig oppet dig siden sidst i hvert fald. De er kraftede med gode, de er. Har du, er der køkkenrullen her? Skal ikke glasur på? Det er i hvert fald bunden, ikke? Er vi enige? Bunden, det der toppen, det der. Det er i hvert fald emoji-farven, ikke? Og hvad er det, vi gerne vil have, folk sender os, Morten? Emoji. Så har vi simpelthen fået lavet emoji-cupcakes. Er det bare... Okay, du er ret, Morten. Det ser lidt... Godt, vi laver ansigt. Yes. Det er den grimmeste smiley, jeg nogensinde har set. Så, Morten. Emoji cupcakes. Hvad siger du, hva'? Ja... Kæft for det godt, det der, Morten. Så er der simpelthen lavet emoji cupcakes. Morten, prøv. Jeg synes virkelig, det har været nice at have dig med. Og jamen, det synes jeg også, det ikke har været. Jeg har bare været kameramand. Morten har været kameramand. Gå lige ind og tjek ham også. Jeg håber, I har gættet, at det var Morten, der var kameramand. Det var det i hvert fald. Tak til dem, vi har lavet køkkenet. Jeg kan ikke huske, hvad hedder de. Hvad er det? Cosmos eller sådan noget. Yes. Gå ind og hør emoji, hvis I ikke har hørt det endnu. Bare send mig en emoji. Og så like, hvis I gerne vil have flere af sådan nogle videoer her, hvor jeg laver mad. Fordi altså, jeg synes vi har gjort det godt, synes du også, Morten? Jo, men får du nok ikke så mange likes. Vi ses, hey! Tak for det, Svend. Nu skal vi rydde op, Morten. Gør du det? Hvad? Rydder du op? Nej, Albert. Goodbye, emoji. Den ser lidt fjollet ud med mange rynker. Mange. Morten, altså det er lige før, vi bare smider det. Selv dine veninder synes, at jeg er for vild. At jeg er the shit. Jeg bliver ved med at skrive. Så hvorfor svarer du mig ikke? Jeg kunne se det på dig, mærke det på dig.